den der måde. Om du kommer, så sagde jeg, jeg tror altså ikke, han kommer. Er det bare sådan en hyggesamtale? Ja, vi har en hyggesamtale, og så, hvis du har et spørgsmål, er det et eller andet, du gerne vil have hjælp til at løse? Er du bare et eller andet problem, du gerne vil have hjælp? Så nu siger vi, så du kommer i hjælp. Kom, vi kender selv, ja. Ja. Velkommen. Er det dig, der er herop? Nej, det får man ikke. Yes, der er hul igen. Godt, jeg slår her. Hallo. Det er bare mig, der fire. Jeg sidder til os meget. Værsgo. Bare du laver mig. Ja, prøv at se, jeg sidder her nu. Du skal sidde i skønt. Er der nogen, der vil have et klatrin? Ja, tak. Jeg sidder her. Jeg sidder her. Jeg sidder her. Okay. Men du skal nok sætte dig snart, fordi det er klar. Ja, jeg synes. Okay. Jeg har ikke set noget, hverken sms eller mail, men du sagde noget om klokken 15, yeah. Og så tænkte jeg, så prøver jeg det. Nej, men det synes jeg ikke. Ja, ja, ja. Men nu sender vi ikke for at tage det ned. Vil du have et eller andet drink? Vand er godt. Noget vand? Ja, jeg finder noget vand. Det finder vi. Har du tændt sådan noget? Skal jeg tænde for den her? Jeg skal lige forklare, hvad det er for noget, vi skal. Ja. Og vi skruer op. Jamen, jeg forklarer lige, hvad det er. Er der nogen, der har været til sommerfuldterapi før? Ja. Ej, jeg skal sgu ikke deltage i sommerfugleterapi. Nej. Jeg deltager gerne i en samtale. Det er jo bare en navn. Og i tidligere dage har vi haft Bertel Haarder og Ida Auken. Og i virkeligheden så er det en samtale, jeg har med en politiker. Men det er ikke sådan noget med, at det er noget med de dybe stød. Det er en samtale i en meget behagelig stemning. Og det er meget vigtigt, at jer, der er publikum, I simpelthen bare sender god energi heroppe på scenen. Det er en forudsætning for, at det her det kan lade sig gøre, og det siger jeg altid til publikum. Kom bare indenfor og sæt jer, og hvis I vil have et lille glas rosévin, så er der masser af rosévin i køleskabet. Det er jo ikke kun for tidligere at drikke rosévin. Og sommerfugleterapi hedder det jo, og det er bare fordi, du skulle være her. Jeg bruger den her, vi får et problem, du gerne vil have løst. Jamen, altså, det er ikke sige, jeg har det. Men et eller andet problem, du tænker, at jeg kunne bidrage med et eller andet? Ja. Det ved jeg ikke, nej, men vi kan prøve. Jeg prøver lige på den her mikrofon, så ja. Rigtigt. Det er meget ja, ellers så kan Ole Madsen komme over det. Ja, men det er fordi, jeg er vant til, at det er sådan nogle teknikere, der putter dem på. Nu skulle jeg selv gøre det. Ja. Det er sådan lidt. Jamen, det er lidt lavteknologisk herinde. Men vi tilpasser os, ligesom ja. Darwin jo fortæller. Ja, det skal vi. Survival er det fedtest. Men jeg tænker, Rasmus, bare lige, nu tror jeg godt, at folk ved, hvem du er. Men kan du ikke lige bare kort, sådan bare lige cirka... Jeg tror, du har ret i, at folk godt ved, hvem du er. Men er der noget, vi ikke ved, som du synes, vi skal vide? Det gør det her også. At jeg var fuld i går aftes ja. For første gang i 2 år eller sådan noget. Og hvorfor drikker du ikke lidt mere alkohol? Fordi jeg har været i fuld gang med at både redde nationen ja. Og det danske folk, og det gør man jo bedst, hvis man er klar i sindet. Ja. Men lige præcis i går, der var jeg i utrolig godt selskab. Og så besluttede jeg mig til, at jeg ville udfordre en af vores nye vidsledere, altså det er ledelsen for tiden, ja. Som er, jeg tror han er 20 år, og sagde jeg til ham, du August, vi ved godt, jeg kan drikke meget mere alkohol end dig, ikke? Og så sagde han, det var han ikke enig med mig. Nej. Så derfor så... Så I battlede? Ja. Og hvad drak I? Først drak vi 3 Bloody Marys. Okay. Og det er meget hurtigt. Og så derefter gik vi over til øl.
Ja, er den Bornholmsk øl, eller bare... Det kan jeg faktisk ikke. Det var bare klassisk, tror jeg. Ja, det flyder lidt her. Øl havde jeg jo fået. Nej, det flyder ikke hen. Nej. Men nej, jeg husker også særdeles godt, uanset. Jeg kan huske, at det var... Men nu er det jo meget privat, det her. Ja, men altså, det er jo ja, lille lukket. Ja. Ja. Det var meget hyggeligt, og jeg havde faktisk også fået en Svanike øl tidligere på dagen, da vi spiste frokost. Den mørke der? Nej, jeg havde valgt den lyse, ja, faktisk. Ja. Jamen, jeg drak nemlig en af de mørke i går, og det er... Man skal kun have én, vil jeg sige. Så behøver man, og så behøver man ikke aftensmad. Men ved du hvad, jeg synes, det er ret interessant, det du siger, når du ikke drikker. Er det fordi, du skal have en hovedkoldt? Så det nytter ikke noget med kontroltagene? Nej, det er ikke det. Altså, det er klart, der er kontroltag. Nu vil jeg så sige, at normalt har jeg rimelig meget kontrol alligevel, men jeg har aldrig, forstår du ord. Siden jeg var i midten af 20'erne, har det ikke rigtig været noget, der sagde mig noget. Nej. Altså, jeg har også engang spist noget hashkage, og det sagde mig heller ikke noget. Nej, så hvordan virkede det på dig? Blev du... Hashkage? Ja. Altså, omtrent som hvis man tager 100 mg koffein, omtrent lidt. Ja. Men jeg synes jo, for rigtig... Altså, 4 af de der 5 mg, ja. Men jeg synes, at det var... Det var jo mere CD'erne på sådan en måde, som ikke sagde mig noget. Nej. Altså, kane. Jo. Så, nej. Du vil ikke grineflip og ædeflip og sådan noget? Nej, det gjorde jeg ikke. Og det var ikke, og så vil jeg så sige, at vi havde fået det, kan jeg ikke forestille mig. Jeg synes, det var særlig sjovt heller. Jeg har jo sagt, da der var en anden, der talte med mig om sådan nogle stoffer, jeg tror MDMA, hvis jeg skulle vælge, ville være meget mere til mig. Men jeg har ikke prøvet det. Nej. Men MDMA, det er jo noget, man forbinder med stor kærlighed. Ja, man bliver meget... Ja, jeg har altså heller ikke selv prøvet det, men jeg har talt med nogle unge mennesker, der har prøvet det. Og det er ikke, fordi vi opfordrer overhovedet til nogen måde til, at vi skal tage stoffer. Nej, vi fraråder det. Men folk, der har prøvet det, siger, at det er sådan kærligheds... Altså, man får lyst til at kramme alle. Ja, hvordan... Min bror fortalte mig faktisk, at han havde taget det på et tidspunkt, og så stod han til en eller anden koncert og begyndte at kramme en mand, der stod ved siden af os. Så det er typisk sådan noget, der kan ske. Ja, men det er jo også inden for skiven, føler jeg. Altså, den mand, der blev krammet, følte det ikke. Nej. Men jeg ville ikke have noget problem med det, vil jeg sige. Men altså, sådan er det så måske. Ja. Men altså, hvis det nu... Tror du, du kunne finde på at prøve noget med en eller anden? Altså, hvis du var i nogle rolige, altså, trygge rammer... Altså, jeg vil sige, at hvis jeg en dag bliver minister, så kunne jeg godt finde på at fejre det med, at jeg og min hustru, vi tog noget MDMA og lavede vores sjælebar. Det synes jeg lyder virkelig smukt. Ja. Men kunne du ikke også... Ej, ja. Hvis du på et tidspunkt tager noget MDMA, vil du så ikke dele oplevelsen med os andre? Det vil jeg jo godt. Nej, jeg kunne ikke filme det. Jeg kom selv bagefter, hvordan det var. Du kunne lære det, eller du kunne skrive et eller andet om det. Problemet med MDMA i virkeligheden, at hvis man køber det, som man jo i givet fald har jeg forstået godt på et sortmarked, så kan der være alt muligt mærkeligt i. Det kan være kort. Så et krav ville i hvert fald være, at jeg fik den ordentlige rene vare. Du skal have den rene vare, ja. I det hele taget, ja. Ved du hvad, jeg vil gerne høre, når jeg nu sidder her, og jeg har jo nogle forudsætninger, altså jeg har jo lidt kompetencer. Okay. Og du skal ikke tage det her. Det er mere fordi, jeg tænkte, vi skal have al den hjælp, vi kan få, når folk sidder her. Så vi har hævet ind fra forskellige kulturkredse. Noget Buddha og noget, du ved, en lille Ganesh. Og... Men nu starter jeg for at vise, at vi laver lidt tøj. Ja, okay. Er du med på det? Nej, ikke specielt, men jeg forhindrer mig ikke at gøre det. Nej, og det gør jeg heller ikke. Det ødelægger ikke noget. Det laver bare lige sådan en lidt mere, at vi mener det alvorligt, ikke? Ja. Men Rasmus, jeg vil for det første sige, at jeg synes, det er dejligt, at du er herovre. Mm-hmm. På Folkemødet, ja. Og jeg synes også, det er dejligt, at du er her. Ja. Og jeg blev faktisk rigtig glad, at du kom gående. Mm-hmm. For jeg kom op for at invitere dig, og der har været så mange for at spørge, om du kom. Ja, det gjorde jeg. Og det gjorde du, og ja. Det vil jeg gerne have lov til at kvittere for. Fordi det her, det er ikke noget, jeg håber ikke, og du skal sige til, hvis jeg overskrider dine grænser. Ja, men jeg vil sige, at jeg har jo oplevet en del, ja. Så må ikke jeg klare mig. Men jeg skal nok prøve at vise dig til rette, hvis jeg synes, det er helt enig værd. Så kan vi lave et eller andet, du kan lave et eller andet, du gør lige sådan noget. Ja, jeg tror bare, jeg siger, nu må du lige tage dig sammen. Ja. Men, jo, det kan du også sige. Ja. Du siger bare, at nu må du lige tage dig sammen. Ja. Ja. Men Rasmus, er der noget, hvor du tænker, at det her, det har jeg egentlig gået rundt og sådan bokset lidt med det her, og det vil jeg egentlig gerne have? Noget sparring omkring. Er der et eller andet ting, du tænker? Ja, det er der. Hvordan vil du mest effektivt få 700.000 muslimer ud af landet? Ja. Altså, jeg har jo mine idéer, men jeg synes bare, at du skal også have mulighed. Ja. Altså, sådan nogle, det tror jeg simpelthen er uden for min kompetence. Okay. Ja, men ved du, hvad jeg kan hjælpe dig med? Jeg kan jo hjælpe dig med, at hvordan, hvis det er dit projekt, er det dit projekt? Det er ikke mit projekt. Mit projekt er, at Danmark skal være land for danskere og for dansk kultur. Ja. Og en følge af det projekt er blandt andet det, men det er også mange andre ting. Ja, og hvad er de andre ting? Ja, det er for eksempel, at danskere de gifter sig og føder flere børn. Det er jo åbenlyst en del af det. Ja. Fordi man kan sige, uanset om...
Altså, man kan jo mene om islam, hvad man vil, og det skal jo ikke være en politisk debat. Det her. Men hvis du ser bort fra islam, så kan man i hvert fald sige, at uanset hvilken religion folk har, hvis de kommer hertil, og de ikke bidrager af forskellige årsager, men bare modtager ydelser, jamen så er det jo i sig selv et grundlag for, at Danmark kommer til at kollapse som nation rent økonomisk før eller siden. Og den måde at løse det på, det er jo at sørge for, at vægtningen af, hvor mange der er af hvilken type, altså dem, der bidrager og gerne vil arbejde og tage skat, at den del er meget høj, og dem, der ikke bidrager meget lavt. Det gør man jo for alle, det er danskere, der har fået mange børn, det vil sige, så det er jo dejligt. Skal beslutte, at det problem der, at du vil gerne have den danske befolkning til altså, vi skal ikke sige, vi kan godt beslutte, at det er et problem, som jeg har fokus på. Sige, det er mit problem. Nej, men jeg vil gerne have nogle redskaber i forhold til at gå ud og kommunikere til den danske befolkning, at gider I godt lige at få nogle flere børn? Det vil jeg rigtig gerne, og jeg har allerede kommunikeret det, så prøv lige at glemme gummiet næste gang, ikke? Og så gør det. Hvor mange bliver der født per kvinde? Det er noget med 1,8, og det er jo ikke nok. Vi skal jo helst op på, hvad vi skal minimum op på 2. Så det er et problem. Bare for at reproducere. Men jeg kan jo glæde mig over, at det er blevet mere kendt, hvad jeg var blevet. Altså, det var det, jeg var utyp om, hvem der var mest kendt, der også tog. Ja, det tror jeg, du er. Okay, tror du det? Ja, du er også meget kendt. Du var jo kendt længe før, jeg var bare i begyndelsen af at blive kendt. Hvor gammel er du, Rasmus? Ja, hvad er det? Jeg er jo i slutningen af 30'erne. Ja, jeg har også været der meget længere. Nå, du vil i starten af 40'erne, tænker jeg. Ja, det er godt. Men jeg kan sige til dig, at jeg er på et tidspunkt, hvor man som mand, synes jeg, i hvert fald bør have nogle børn. Ja. Og der er fordelen. Og hvad går det med det? Jamen, det går faktisk ret godt. Gør det det? Fordi i det, at jeg er blevet kendt, blandt andet på, altså nu kan man sige, selvfølgelig nogen, der kender mig, hvis de ikke kan lide mig, for nogle negative ting, men dem, der godt kan lide mig, de kender mig jo på sådan nogle ting som mod og standhaftighed og fokus og arbejdsomhed og ihærdighed. Og det er der en del kvinder, som godt kan lide, hvad jeg godt forstår jo, fordi kvinder søger jo nogen, der kan beskytte deres rede. Og man kan sige, hvis jeg skal afkomme. Ja, det er det. Og der er nogle kvinder, der tænker, at det er sgu da egenskab, og Rasmus har ret meget, ikke? Og det forstår jeg også godt jo. Ja. Så du får breve? Ja. Så du får breve og billeder. Og trusser? Nej, jeg har ikke endnu, men det er også. Det er nok meget godt, jeg ikke får det, fordi det er sådan lidt. Det kommer ind på. Det behøver ikke være nogen, de har haft på hele dag. Det er bare sådan en yndig lille trusse. Altså, jeg ved ikke, hvad du ved om det. Nej. Men det De sender de billeder, nøgenbilleder af sig selv, ligesom med Gitte Stallone sendte til. Nogen gør det. Kan du ikke huske, hun sendte til Sylvester? Nej, det kan jeg ikke huske. Hun sendte et nøgenbillede af sig selv, det var også mange år siden. Ja. Så blev hun gift med Sylvester Stallone. Ja, det var meget fint. Men virker det, når kvinder sender det? Altså bliver du... Altså, jeg er meget mere fokuseret på, om man er begavet at tale med. Ja. Altså, fordi jeg kan ikke... Det kan man så sige, det der trist og sådan noget, men det er bare det... Jeg har brug for en person, som er meget intelligent. Ja. Og det er jo ikke, man er jo ikke dårlig menneske, fordi man ikke er særlig intelligent. Nej, bestemt. Men man kan måske være mindre egnet til at være min mage. Du, når du skal avle nogle børn... Ja. Så skal du være sikker på... Og lige bruge det ord, nej, har jeg også selv brugt. Skabe. Ja, jeg ved godt, hvad du mener. Ja. Så vil du... Det vil sige, det du siger faktisk, at det er, at du ikke er voldsomt fokuseret på sådan noget udseende. Nej, jeg siger i hvert fald, at hvis jeg skal vælge, så er begavelsen vigtigere. Man kan sige, det andet, det vil jo altid med årene falde med. Det er der meget. Men altså, intelligensen, ikke? Ja. Altså, så det... Det er vigtigt, og jeg har ikke noget problem med at være i nærkontakt, altså, kommer an på, hvor meget nærkontakt, men jeg har ikke noget problem med at være sammen i lokale med grimme mennesker. Nej. Jeg kan virkelig have et problem med, hvis jeg sidder og taler med intelligente mennesker. Det må jeg sige. Der sætter man virkelig selvbeherskelse på. Jeg ved godt, sjæl for den skilde og sådan noget, men der får den virkelig en udfordring. Ja? Nej, så det er vigtigt. Ja. Og udover det, så er det selvfølgelig også, man er fokuseret på, at man gerne vil avle mange børn. Ja, altså, så hvor mange tænker du? Altså sådan, tænker du sådan, ligesom mormonerne med sådan noget med 11-12 stykker, eller? Det vil være godt. Ja. Fordi jeg skal jo lede det eksempel, ikke? Jo. Og det er jo svært for mig at sige til danskerne, at I skal have minimum 7 børn hver, ja. Hvis jeg ikke ligesom er blevet foran, ikke? Har du overvejet? Nu, jeg ved godt, det er lidt ud af boksen i forhold til det med, når du ikke er så glad for islam, men du kunne jo også have flere koner. Det har jeg ikke. Nu har du sagt det, så nu har jeg jo overvejet det, fordi du lige har kastet på banen, ikke? Jo, men før det tror jeg ikke, jeg havde overvejet det. Nu har jeg selvfølgelig, fordi du har nævnt det. Altså, jeg ved ikke helt. Det kommer du nok an på, hvad kvinderne synes om det. Altså,
Hvis de virkelig mener, det er fint, så er det vel en overvejelse værd. Men jeg vil sige, at ja, okay, der er jo mange forskellige mennesker i verden. Det kan da godt være, at jeg møder tre, som synes, at det er en fremragende idé. Og så må man jo tænke på, at de kan jo sådan set skabe 10 børn hver. Præcis. Så får jeg 30 børn. Og så tænk på, hvis de følger eksemplet, så har jeg jo 300 børnebørn. Ja. Og det er jo bare... Det er, og hvor mange oldebørn har jeg så? Ja, det skal vi have 3.000 ja. Oldebørn. Ja. Så har jeg jo skabt en helt ny pære. Det er jo ikke en hovedting med dumme idé i forhold til det, du taler med forhold til. Du ser på julelys i øjnene ja, her. Ja, ja. Det er en mulighed. Altså, kan du selvfølgelig være juridisk gift med den ene, og så kan du have de andre ting til højre og venstre hånd, ikke? Ja, nemlig lige præcis. Og kærligheden vil jo være meget stor, selvfølgelig. Selvfølgelig vil den det, og jeg har jo oplevet, at kvinder der har haft sådan en medhustru, hvor de tænker, det er en aflastning, ja. Så man ikke hele tiden selv, især hvis der skal fødes alle de børn. Ja, og det er jo også tit, at kvinder de ligesom hjælper hinanden i forhold til, og man får sammen til at amme hinanden. Altså, jeg er slet ikke afvist over det, men det kan jo godt være, at der rent faktisk er tre kvinder i Danmark, som synes, at jeg er den rette, og også på de betingelser. Du kunne jo gå ud og lufte den. Ja, det kunne jeg gøre. Altså, jeg vil sige til dig, at i første omgang, så har jeg allerede en i kikkerten. Du har en i kikkerten. Og måske skal vi lige få det til at være godt først. Og hun er opmærksom på, at hun er i kikkerten. Ja. Er det en forlovet? Så langt er vi ikke nået, men jeg vil sige til dig, at jeg er blevet spurgt, om jeg bare var interesseret i sex, for hvis det var det, kunne vi jo for længst have gennemført det. Og så svarede jeg så meget ærligt, at jeg var fokuseret på ægteskab og børn. Ja. Og så fik jeg svaret, at så var hun mere rolig. Så var det fint. Det vil sige, at der er altså noget under opsejling her. Ja, ja, ja. Og hvad er tidsperspektivet, tænker du? Jeg håber da bestemt, at det første barn bliver undfanget, inden året er gået på gæld. Det synes jeg, der er nogle dejlige planer, du har. Mm. Og hvad sker der? Hvad sker altså, der så, sige, det er jeg manglet 0,2% til Folketinget. Det havde jo også nogle positive effekter. Og blandt andet er det jo så, at så har jeg jo mere tid til at gøre en pligt for nationen her. Ja. Og som ægtemand. Men tænker du, Rasmus, at hver gang der sker sådan nogle ting, altså skuffelser eller ting, der ikke går i opfyldelse, tænker du altid, at det har en eller anden... Altså det har jeg gjort, indtil videre, jeg forstår godt, hvad du mener. Altså man kan sige, jeg var skuffet i et par timer, da det skete, men det overraskende var, da jeg så vågnede dagen efter, så var jeg sådan, ej, hvor kan jeg gøre mange gode ting fremover. Ja. Altså jeg har jo taget sådan en personality test with the big five. Har du det? Ja, det har jeg, og det er meget, meget, altså jeg synes jo selv, jeg er meget spændende, selvfølgelig. Jeg er meget spændende. Og der scorede jeg meget lavt på den, der hedder neuroticism. Der scorede jeg ufattelig lavt. Ja. Og det, der stod faktisk i beskrivelsen, at du scorer så lavt, så hvis du i morgen får at vide, at du ikke har noget arbejde, og du har mistet alle dine egne dele, så vil du bare sige, at det var ærgerligt, hvad kan jeg gøre nu? Og det er meget interessant, ikke? Jo. Og det tror jeg er vigtigt at have som egenskab, hvis man gør de ting, jeg gør. Ja. At man ikke lader sig sådan skubbe ud af kurs, ikke? Så jeg vil sige til dig, at det, jeg kan bruge tiden på indtil næste folketingsvalg, det er jo noget, jeg tror, jeg kommer til at elske. Ja. Altså for eksempel det her. Nu har jeg jo altid godt kunne lide dig, men på den, du ved, ikke sådan, men... Men det at kunne mødes med unge og få dem til at blive interesseret i, hvad fremtiden skal være for nationen, og få dem til at være engageret i politik, og det at udbygge partiet, og det at blive ved med at kæmpe vores kamp for det, vi tror på, det er jo virkelig noget, jeg kommer til at elske, tror jeg. Ja. Og nu har jeg mulighed for at gøre det, uden at jeg samtidig skal arbejde som advokat, så jeg har nærmest fuld tid mulighed for at gøre det. Du får den ned på dag. Ja. Ved du hvad, Rasmus, nu skal vi lige, fordi vi skal lige tilbage til, vi skal lige lidt tilbage på sporet, og du skal lige trække sådan en her. Nå, hvad er det? Det er en sommerfugl. Du trækker en sommerfugl, og så lægger du den op på din hånd, og så ser vi i hvert fald lidt nummer, der står. Okay. Det er sådan, det minder lidt om det, man gør på gaden, når man narrer folk, det ved du godt, ikke? Nej, jeg tænker, du skal mere tænke oraklet i Delphi, ja. Okay. Der stod der. På min hånd, ja, der står 46. Oraklet i Delphi lige frem. Ja. Du er heller ikke så ydmygende, ikke? Nej, præcis. 46. Nu spørger vi, så læser vi simpelthen det digt op, der har nummer 46. Ja. Og så ser vi, om det på en eller anden måde kan bidrage til din kamp for, at danskerne får flere børn. Og gerne 10. Gerne 10. At hver kvinde føder 10 børn. Jeg bliver nok nødt til at låne nogle briller. Vil du række mig de briller der? Tak skal du have. Tak skal du have. Meget spændende. Ja, 46 er. Jeg spejler mig i frost og løvfaldsmåler en aften i novembers egekrat. De reflekterer månelysets stråler og leger solskin i den mørke nat. Er der noget sted? Nej, det er desværre ikke. Det er Inger Christensen. Nå, det er den her, du kender den godt. Jeg har høje tanker om dig, ikke? Ja, det var et meget spidret ord, du kender godt den her, du har haft i gymnasiet.
Den er også i kanon, den er den danske. Okay. Jeg læser lige op igen, og så ser vi, hvordan kan det her bidrage til dit projekt om at få danskerne til at få flere børn. Jeg spejler mig i frost og løvfaldsmåler en aften i novembers egekrat. De reflekterer månelysets stråler og leger solskin i den mørke nat. Ja, det siger det digt, tænker jeg. Ja. Det er, at Danmark er jo et hårdt klima nogle gange. Ja, og det er novembers... November kan også være koldt og så videre. Man kan frost, faktisk dø af frost, hvis man er fuld og ligger og falder og sover. Det er der jo mange unge mænd, der gør. Der er faktisk ret mange i forhold til at kunne være enige. Ja. Så det siger, det er vel, at det at bo i Danmark generelt kræver noget stamina. Ja. Gjorde det i hvert fald tidligere, også lidt nu, men mere for 2000 år siden. Og det at afle 10 børn, det kræver nok også noget stamina, især for kvinden, vil jeg sige. Men man må så sige, at selvom selve akten kræver mindre af manden, altså i hvert fald konsekvenserne af akten, sådan, så kan man sige, at manden skal jo så også sørge for at beskytte reden. Kan du simpelthen læse det ud af det her? Nej, det var en videreførsel af, at jeg kan ikke læse lige præcis det ud af det. Det vil nok være overdrivet. Ja. Nej, men ved du hvad, jeg tror også, vi skal have fat i, og det tror jeg også handler om det der, at det mørke, vi taler om. Mørket og frosten og kulden, og jeg tror det der med at lege solskin i den mørke nat, det tror jeg faktisk er det, der er den sætning, som er til dig. Nej, det ved jeg nu ikke. Jo, fordi der er jo meget mørke, og der er meget mørke. Der er meget mørke i tiden, og der er meget fjendskab. Og så er jeg solskinnet. Ja, det har du ret i. Jeg tror i hvert fald, det er sådan ser jeg det også, må jeg sige. Det er jo derfor, jeg kalder mig danernes lys. Du er lyset. Jeg er lyset i mørket, ikke? Ja. Og jeg prøver virkelig at lede danerne ud af mørket ved at vise det. Tror du ikke, det her det gælder for os alle sammen? At vi skal reflektere månelysets stråler og lege solskin i den mørke nat? Så uanset hvor mørkt det bliver for os, uanset hvor mørkt det bliver i det her samfund, så skal vi lege solskin. Altså, det synes jeg er meget smukt. Altså, skal vi ikke prøve at gå med det? Ja. Kan du bruge det til noget? Ja, ud fra meget almindelige betragtninger, så synes jeg, det er godt. Ja, og det bliver jo nødt til at være almindeligt, for det skal være noget, vi alle sammen kan bruge herinde. Skal vi ikke prøve at sige, at vi vælger at fordrive mørket ved at lege solskin i et mørke? Lad os vi alle sammen gøre det. Mm-hmm. Ved du hvad? Rasmus, jeg er rigtig glad for, at du kom. Ja. Tusind tak skal du have. Jeg har en bog til dig. Nå, en bog da. Ja. Jeg har en bog til dig. Og du kan vælge, om du vil have en ABC, eller om du vil have en katekismus. Okay. Du kan også få en af hver. Jeg vil gerne have en af hver. Ja, så får du en af hver. Og jeg skriver lige en hilsen til dig. Men Rasmus, tusind tak fordi du kom. Selv tak. Jeg er rigtig glad for, at du mødte op her. Og jeg synes, vi skal give Rasmus en tak. Jamen, det var alle tiders. Tak fordi I kom. Tak fordi I blev så hurtigt. Selv tak.